God eftermiddag. Københavns Professionsskole. Vi er glade for, at I er kommet så mange som I er for at høre os. Og vi kan jo se, at der er rigtig mange af vores fans, der er kommet. Som I ved naturligvis alle sammen, vi er Fransk Dolkeparti. Jeg kan se, at der er flere, der har vores t-shirts og vores flag. Og det er vi rigtig glade for. Det sætter vi stor pris på. Vi i Fransk Dolkeparti har jo... vi er et sagsparti, og vi har den her sag, som handler om, at sundhedssektoren den skal privatiseres 100%. Der skal opnås 100% privatisering af sundhedssektoren, og det er vi skrevet en sang om. Og vi har desuden indkøbt samtlige hjemmehjælpsbiler, og dem kører vi så rundt land og rig rundt med. Og giver sig folk, ja, på motorvej, hvor der er harmonika sammenstød og deslignende. Folk ligger med deres lever hængende ud og tarm hængende ud. Så kommer vi og har en frisk frossen tarm, eller frisk frossen lever, eller ja, i Mjølnerparken, der har været bandekrig, eller deslignende. Så kommer vi. Det er, ja. Er der mere at sige, Michael? Nej, jeg er den velbekomme, vil jeg sige, herovre på fløjen. Hvor I sidder og spiser, mens Lars fortæller om de der ting. Ja, men skal vi ikke bare starte sangen? Skal vi ikke bare starte, og så ser vi, hvad der sker? Ja, det er det, vi skal. Ja, vi prøver at se, hvad der sker nu. Så skal I to jo faktisk hen og være juhu, mens... Ja, er den, det er også en meget tysk jobber. Er det den? Jobber, er det den? Bands, er det den? Kom nu her. Er du klar? Oh!
tak skal I have. Der er lige ved at opstå et lille trafikuheld her også. Ja, det var meget, meget spændende. Der, hvis det var. Ledning under... skål, så bunder I alle sammen her. Ja. Københavns Professionshøjskole. Tusind tak. Det er dejligt at være.